Kroppens betydning i forhold til børns læring er fuldstændig afgørende, og hjernen er en del af kroppen. Og alt, hvad vi gør med kroppen, udspringer fra hjernen. Så hvis børn bruger Active Floors produkter, så lærer børn at stave ved at hoppe. Og de børn opdeler ikke deres krop og deres hjerne i to forskellige ting, så de hopper og erkender. Det at erkende er at lære at forstå. Så de hopper og forstår, og uden at tænke over det, så lærer de bogstav, de lærer tal, primtal, kvadratbrødre, hvad det kan være. Den gør, at børn lærer en positiv og glad stemning. De synes, det er mega sjovt, og de er virkelig gode til det. Så for børn er det her en virkelig god ting, hvor de meget hurtigt får et koncentreret fokus omkring det læringsprodukt, som den her platform den tilbyder.